Det er en indbæller. Ej, sig mig. Nu må det hellere være her. Ja. Det skulle komme herinde over. Inger. Så nu kommer det. Jeppe! Var det ikke gået helt ned til... Er det ikke noget med Netto, er det det er? Nej, Det er det nu. de er kommet lidt længere op. Prøv at pifte ham. Pas lige fadene på. Jeg kan ikke finde lånten. Kæft, det larmer. Er det den, tror du? Ja. De er ikke helt aktive, den her. Nej. Bare nu kan jeg prøve at se. Prøv at råbe. Kurt, filmer du nu? Det var også helt rigtigt tidspunkt. Nu er alle andre døde. Ikke? Så kommer der lige sådan. Ham så for fanden, Jeppe! Så. Det er viften. Prøv at høre alarmeren. Er den godt nok færdig? Ja, det tror jeg. Det er jo hurtigt.